Skat, Martina, hun spurgte lige om noget, som jeg egentlig synes, at jeg lige vil optage. Så det er sådan bare, hvad skal man sige, impulsivt, det jeg laver lige nu. Spontan. Spontan. Det er, fordi hun spurgte mig, hvordan kom du egentlig frem til de seks basale øvelser? Ja, hvorfor dem? Ja. Jeg siger, det er jo egentlig ikke så svært. Man kan sætte sig ned og sige, der er mange spørgsmål i det spørgsmål, som Martina lige har spurgt mig om. Det er jo ikke bare, hvordan er du kommet frem til dem, eller hvorfor dem, eller der er mange hundre spørgsmål i det, i min verden. Jamen det kommer så jo af alle de mange hunde, som jeg har trænet, tilbage i tiden også. Før jeg lavede det her, kan man sige, der trænede jeg hunden fuldstændig på samme måde, som de fleste andre hundetrænere de gør. For det var jo det, man har lært. Men så begyndte jeg at lave det andet her og sige, hey, der er altså noget, vi skal have, det her stress væk. Jeg vil gerne have stressen væk. Jeg vil gerne have en hund i ro, i balance, som ikke er det her løbet på en pind, på en bold, på et bideskin, på et... jeg har set så mange gange, at en hund den, kan alt muligt inde på banen. Det er lige meget, hvad for nogle baner vi taler om, lige meget, hvad for en sport vi taler om. Så kan den det hele inde på banen, og bagefter kan den bare nader. Og den er helt overkørt op, og får et bideskin bagefter, og fuldstændig blodspring i øjnene af energi og glæde. Og det er det også. Jeg vil bare gerne kunne gøre det på en anden måde. Og så kan man sige, det var sådan set hele ideen om, hvorfor. Det er fordi, at der var noget, jeg ikke ville. Og sådan er det tit i mit liv. Det er, jeg er ikke så bevidst om, hvad det er, jeg gerne vil. Jeg er meget, meget bevidst om, hvad jeg ikke vil have. Hvad jeg ikke vil være med til. Hvem jeg ikke gider være sammen med. Jeg er ikke så meget bevidst om, hvem jeg gider være sammen med. Eller hvad jeg vil have. Så det kommer til, det er, at der er noget, jeg ikke vil. Og det var det, jeg ikke ville. Jeg begynder at træne hunden og eksperimentere og finde ud af, hvordan kan vi egentlig gøre de her ting. Og så skal jeg lige sige, at de her seks øvelser, der er ikke noget nyt under solen. Det er ikke nogen øvelser, jeg har opfundet. Jeg har ikke opfundet sit-hold. Jeg har ikke opfundet target. Jeg har ikke opfundet øjenkontakt. Jeg har heller ikke opfundet, at hunden skal gå pænt ved siden af dig. Jeg har heller ikke opfundet øvelsen. Nej, at det må den ikke. Og jeg har heller ikke opfundet øvelsen. Lige. Og det er de seks ting, der er jo. Men kombinationen og det, de har til fælles, de her seks ting. Lige præcis det, de har til fælles af øvelserne. Det er det baseret på ro. Det er baseret på, slap af, tag det roligt. Det er derfor, de vil opdage, at fem af øvelserne, der sidder hunden sådan set stille. Den er slet ikke bevægelse. Men måske du også lige skal sige, at vi har jo ikke noget imod, at hunden egentlig kommer op i tempo. Mange gerne. Og er sammen, og egentlig der er... Det skal være kontrolleret. Ja, vi har bare lavet en tænd og en slukknap. Ja, det handler om, det er, at så mange mennesker, de siger, ja, men må hunden ikke? Jo, det må den gerne. Det skal bare være kontrolleret, forstået på den måde. Ikke at vi kontrollerer det, det hjælper vi den med til at starte med igennem alle øvelserne. Men, hun er helt vildt en lille smitter der, bare. Ja. Hun giver lige Martina en morgenvasker. Prøv lige sådan en corona-kys der. Ja. Ej, pjat. Så det hjælper hunden til, at den selv kan kontrollere, hvordan lejen skal være, uden at den er stresset. Vores hunde leger jo også sammen. Så ligger de nede på græsset, så bider de hinanden i munden lidt og hygger, så er det det. Det er ikke så tit, at vi ser dem løbe rundt efter hinanden. Og når jeg siger ikke så tit, det sker jo. I Hostjæk også. Så det gør jo. Der er jo også valpe, som bliver unge hunde. De vil også gerne gøre det. Men der hjælper vi dem med at stoppe og sige, hey, nu er det nok, ikke? Halvanden minut, så er det ro på børn, ikke? Fordi det er det, som stressniveau, man siger, hey, jeg skal også lige kunne styre det og sige, nu skal vi slappe af, ikke? Men ved at lave de seks basale øvelser, som ikke, jeg har ikke opfundet dem, men ved at sætte dem sammen og gøre det på den rigtige måde og gøre det i tre level. Og når jeg siger tre level, så er det jo de tre faser. Den første fase, det er jo bare indlæringen, som alle hundetrænere, eller de fleste, ja, der bliver trænet forskelligt, det ved jeg godt, ikke? Der er nogen, der er hårde, nogen, der er blide, og nogen, der er lige midt imellem. Sådan er det jo. Men man skal finde sin egen, hvem man synes, man gerne vil følge, ikke? Men de kan jo alle træne de her seks øvelser i første fase. Og den her første fase, den er jo selvfølgelig vigtig, for det er jo indlæringen. Det, der bliver svært, det er, at når du så skal til at lave de samme øvelser igen, og igen, og igen, så skal du gøre det i fase 2. Og hvad er fase 2? Fase 2, det er der, hvor hunden den får lov at scanne. Det vil sige, den laver de her øvelser. Den sidder og kigger på stimuli, altså den scanner stimuli.
der sker noget. Der kommer en anden hund, der kommer en, hvad ved jeg, vi ved det alle sammen, et eller andet. Der kommer en fugl, der kommer et eller andet. Nu skal du have trænet de her 6 øvelser i første fase så mange gange, og i så meget, du ved, at det er, at du kan begynde at sige, okay, min hund er en jagthund, den vil gerne jagte fugle. Hvor kommer vi hen med det? Der skal du have trænet den her. Nej, skal. Så du kan hjælpe den i at, nå ja, det var rigtigt, det må jeg ikke. Jeg må ikke løbe efter fuglen. Øvelse 5, ikke? Når du så skal til at træne de her 6 øvelser i anden fase, som når hunden så sidder ved din side og kigger ud på fuglen, og så kan du hjælpe, hvis det er svært for den, fordi så har du fortalt den på forhånd og på forkant, hvad du forventer af hunden. Det ved den jo godt, hvis du har lavet øvelsen stærkt nok. Så siger du, nej, og lige godt, nu gør jeg det, I kan se, at jeg gør sådan. Det er fordi, det betyder, at den skal sætte sig, og sådan, og det kan godt være, at hunden den sidder. Men det er bare sådan en, det er det her, jeg forventer af dig. Sæt dig ned og blive, ikke? Og så lige, nej, okay, det må jeg altså ikke. Men du må gerne kigge på den. Du må gerne kigge på den der lille vipsestært, eller hvad det hedder, de der forskellige fugle, der render rundt i vores have. Nogle søde små nogen. Men du må ikke jagte dem, skal du. Til gengæld, så må du gerne sidde og kigge på dem. Og det med til at få hunden ned i, det tager lidt tid. Og når det begynder at ske, så begynder det væk for jer. Så går vi hen i fase 3, og det er det, vi glemmer at tage fase 2 og 3, og det gør vi bare. Så tager vi fase 3, og det er der, hvor hunden begynder at anerkende den. Det er, at den kan sagtens scanne nu. Nu kan den godt, det den kunne i fase 2, sidde og scanne. Og så, er du med? Nu ved jeg godt. Nu sidder jeg og taler til alle de her mennesker. Jeg men lytter. Men det er godt. Og du lytter jo ikke med øjnene, du lytter med ørerne. Og det er jo smart. Nå, men når den kommer ind i fase 3, så, kan den, så har den jo lært indlæringen i 1'eren, altså fase 1. Og den har også lært, den er i hvert fald godt i gang med fase 2, som er scanning med stimuli på og tage det roligt. Så får den en godbid. Ikke når den kigger på dig, og det har den jo lært i fase 1. Nej, den skal have en godbid, når den gør det ønskede resultat, altså bare sidder og scanner. Så får den en surprise godbid. Det var lige tilbage til 2'eren, ikke? Så nu giver du faktisk godbid i, at den ikke kigger på dig, men at den rent faktisk kigger på det derude. Men det er det, du gerne vil have, så er det også det, du skal belønne. Fase 3 er, at så siger hun, ja okay, nu ved jeg godt, hvad det er. Jeg slapper lidt af. Og der kan du få den her, lige pludselig i fase 3, så får du den her, at din hund begynder at gå sådan, og prøv at høre, så er vi mod. Så har du lavet de 6 øvelser i fase 1, 2 og 3. Det er 18 øvelser. Du kan kombi dem på alle mulige mærkelige måder. Det er rigtig fedt. Det er derfor, jeg laver dem. Det er simpelthen for at lave en familie hund og ro, ikke? Så god træning til jer derude.